Ryge er nu gået over i fase 2. Wulf er efterladt alene i Søren Ryges hus, mens Dolph tilbringer tid med den hyggelige havemand, der har lovet at lære Dolph at styre sit temperament og blive mere kosmisk. Hvad er det, du har forberedt til Dolph, Søren? Kan vi ikke trampe hovedet af nogle høns? Kom nu! Ja, det er godt for dig. Det skal ikke handle om høns i dag, Dolph. Det skal handle om dem der. Om et får, et såkaldt moderfår, der har fået et lam for flere måneder siden, og de har gået herinde nu hele vinteren. Nu skal de ud på marken til de andre, for det er blevet forår. Dolph vil ikke smittes med nuttighed. Lam for Dolph til at tænke på toiletpapir. Der er ikke noget sødt ved et dyr, der egner sig bedst til at tørre afføring op med. Der sker ikke noget ved det. Ja, det er godt nok blødt at røre ved, når man rører ved det. Det er et venligt dyr, det lille gimmerlam. Ej, venligt dyr, synes Dolph. Se, det går. Se, kom. Timerne går, og Dolph har det rigtig godt. Flodhesten ved ikke præcis, hvad der sker inde i ham, men hurtigt begynder han at føle sig stærkere knyttet til både den store natur og Søren Ryge. Imens er Wulf overladt til sig selv i de for ham uvante omgivelser, langt fra det pulserende mediestjerneliv, han er vant til i København. Prøv lige at se her. Søren Ryges pibe. Det er meget sjovt, ikke? Det er, altså, man fandt ryger pibe efterhånden, ikke? Det her, det har jo, det er jo nærmest den, der har en kitschværdi, og den vil de, altså, jeg tror, de vil grine ret meget af den inde på NASA eller inde på Copenhagen Jazz House eller sådan. Michael Wulf, min gode ven. Jeg vil gerne have lov til at sige undskyld, hvis jeg før i tiden har været lidt aggressiv og ubehagelig. Undskyld, Wulf! Nå, det lyder så, om det har været ligesom en god idé at komme på landet, Dolph. Det er jeg glad for. Dolph har lært meget af Søren Ryge. Han er helt i balance med naturen. Der er ikke brug for vold og vrede i verden. Det har Søren Ryge lært mig. Ja, det er fedt, det her. Det skal jeg lige have en pivtobak på. Ja, det kan også være, at vi måske bare ligesom skal stikke snuden hjem af, så skal vi bare gå. Der var han! Er nogen, der har set min sorte pibe? Har du set? Nej. Den lå inde på køkkenbordet. Nej, det ved jeg ikke. Dolph, har du set min sorte pibe? Nej, men jeg vil gerne have en økologisk pastille nu. Hov! Den var nede i Wulfs lomme, Søren Ryge! Den fik jeg fra Wulfs lomme! Hvordan kommer den ind i din lomme, du? Hvordan kom den ned i lommen, du? Er du klar over, det er min Dunhill-pip? Er du klar over, det er Søren Ryge Dunhill? Det koster 2.000 kroner. Er du klar over, der er kraftedeme ingen, der skal komme og hugge min pipe? Er du klar over det, Wulf? Jeg vidste ikke, det var en pipe. Kommer I her, og jeg skal opdrage på ham, og så stjæler du! Wulf, du kraftedeme en kleptoman, Wulf! Du skal ikke stjæle Søren Ryges pipe! Det må du altså gå ud ved. Det skal samtale. Nu skal vi snakke om det, Søren Ryge. Så snakker man ikke om. Men samtale fremmer forståelsen. Du må gøre noget ved ham. Jeg må gøre noget ved ham. Ja, du, altså, nu er det tæsk og tæsk og er der tæsk. Tæsk! Tæsk! Vold! Død! Død, Wulf! Død, det køller! Sådan nu, Bitbulls. Man må ikke skæle. Ja, jeg synes, det indslag viser, at vi alle kan fejle, så det er på plads med tilgivelse. Så byd velkommen tilbage her i studiet efter karantæne, Dolph. Goddag, Dolph, og velkommen tilbage. Hvordan var det oppe hos Søren Ryge? Det var dejligt, Wulf. Han var en flot mand, Søren Ryge. Og det var dejligt at se det derude, og sådan se naturen. Han lærte mig alt om naturen, Wulf. Og hvad nåede du frem til?
Ja, konklusion. Natur er lige med sex, Wulf. Sex. Det er det bare. Sex, kender du for eksempel blomsterne og bierne? Ja, jeg kender godt blomsterne og bierne. Ja, Wulf. De vil hore og kopulere hele tiden. Det er det eneste, de tænker på. Det er en swingerklub, og det skal stoppes. Men se her. Hvad er der sket, Dolph? Hvad er det? Det er en plante, eller hvad? Ja, det er Dolphs plante. Mm-hmm. Hvad har du gjort med den? Jeg har skabt den, sådan så den kan leve i celibat og modstå alle bier, der vil kopulere med den. Det kan den modstå. Den er blevet stærk. Du har trænet den blomst til at modstå bier. Jeg har trænet den, så den kan modstå liderlige bier. Sådan er det bare. Okay, og vil du ikke gerne... Jeg vil gerne have, at du demonstrerer det for os. Jamen, jeg har lavet et lille teaterstykke om det, Wulf. Om en bi, der prøver at kopulere med Dolphs plante. Det er et spændende teaterstykke. Og det viser lidt, hvad det er, det handler om. Skal vi se det nu? Og jeg har fundet en dejlig skuespiller bagved, som skal spille bi.